Det forsøg, der hedder Lab 9, den lavede vi faktisk i 8. klasse. Men det er jo ved at være lang tid siden, et års tid siden. Så den skal vi have repeteret og have lavet igen, for den er rigtig god, når vi når eksamen. At det er jo et helt års pensum, og nu syrebase det er det første emne, så mange gange når vi når, og vi har simpelthen et stramt program med at nå det hele igennem, vi kan ikke nå at repetere. I dag er der fysikforsøg på 9. klasses skema, og forsøgene skal forklares, og så skal de filmes med elevernes egne mobiler. Men så kan de gå ind på YouTube og se, og de har deres egne ord, og lige så snart elever har sat ord på det, de har lavet, så har de forstået det. Så både det, de har forståelsen med, og de kan huske det, og så kan jeg evaluere min undervisning og se, om de har fået noget ud af det. Så der er mange ting i det. Så jeg vil få klor heroppe, ikke? Og jeg vil få hydrogen deroppe. Kan I så huske, så påviste det, vi gjorde et eller andet for at vise, at vi havde fået hydrogen i den ene. Jeg synes, at man kan lære meget, fordi så kan vi bruge det, når vi engang skal op til eksamen igen. Fordi så kan vi lige se det igen, hvis man nu har glemt noget af det. Det virker da bedre på en måde, synes jeg. Så lige få noget kamera ind over, så for eksempel ens forældre også kan se, at man faktisk laver noget i skolen, hvor man ikke bare sidder og slapper af hele timen. Det, der hæmmer mig, er lige for eksempel bare sådan en lille ting, som vores bærbare computer har ikke Bluetooth. Så jeg kan jo ikke, hvis de skal lægge det ind på YouTube, så skal de gøre det derhjemme som lektie, og det får alle ikke gjort, og så er det allerede en hemsko der. Og ellers skal jeg som lærer gøre det, og det er mange videofilm, jeg hver gang skal sidde og lægge ind. Så jeg kunne godt tænke mig, at der var Bluetooth på bærbarene. Vi propper noget metal ned i svovlsyre, og så bobler der noget hydrogen op. Så skal vi antænde det. Skal jeg bruge den? Jeg bruger tit computer til at lave lektier på. Stile, matematikaflevering i Excel og sådan noget. Og så bruger jeg mobil hver dag næsten, når jeg ringer til og skriver til folk og sådan noget. Der bruger jeg også computeren, der jeg spiller af mig der på Facebook og MSN, og det er sådan fedt at spille der. Det er det, jeg bruger computeren til skolearbejde, eller så er jeg udenfor. Vi har jo vores egen arbejdscomputer eller bærbar PC, så den bruger jeg jo dagligt. Både til at tjekke mails, men også til at forberede min undervisning, gå på internettet, finde gode sider, videoklip, hvis det er fysik. Det var nok nogle ordentlige kameraer, fordi at det er lidt træls, fordi hvis man ikke har ordentlig billedkvalitet på sin mobil, så er det lidt sværere at forstå, sådan, hvad man siger og sådan noget. Så nogle kameraer i undervisningen, det kunne egentlig være rart. Så vil jeg gerne have nogle flere af de der skærme i klasserne. Sådan nogle, jeg kan selvfølgelig ikke huske, hvad de hedder. En computer til hver elev, som man også måtte bruge privat. Det vi lige har fået i alle klasserne i overbygningen, det er smartboardet. Og det er lærerne så småt begyndt at gå i gang med at drage ind i undervisningen. Mobiltelefonen, der har vi besluttet fra bibliotekets side, at det er den, de bruger nu som kamera, som videokamera, fordi der er alt for meget bøvl med at låne kameraer ud og ind, og det kommer ikke på plads, så det er aldrig ladt op. Og mobilen har de unge jo lige ved hånden, så det har vi simpelthen taget en beslutning om. Så kan de små afdelinger nede i indskolingen, de kan så indkøbe kameraer, hvis de har brug for det. Det, der så er vores problem, når vi så skal videre med mobilen, det er så, at vi har en kommunal fælles aftale om, hvad der må ligge på computerne, og der er et sikkerhedssystem, som gør, at de filer, som mobilen producerer, kan vi ikke bruge i vores program. Der skal de konverteres, og det konverteringsprogram kan vi ikke få ned, fordi så går sikkerheden i gang. Så der står vi lige nu, at det er det kommunale system, som bremser os i at bruge digitale læremidler. Og det er en stor hurdle mange gange i vores hverdag. Altså, det samme, hvis vi vil hente programmer ned fra nettet, som jo ikke er didaktisk overvejet, men alle gratis programmer og sådan noget, så ligger der også hindringer i vejen der, fordi vi ikke bare kan downloade. Så skal vi have computer, der går udenom systemet.
Og det er der så skoler i kommunen, der laver forsøg med lige nu, og der bliver der også åbnet mere og mere op, men det tager bare for lang tid i forhold til det behov, vi har. Og Facebook bruger jeg så også her vi laver et forsøg. I kommunen har vi haft et projekt kørende, som hedder Rebus, hvor vi har haft et samarbejde med folkebibliotekarerne og har skrevet projekter indbyrdes der. Og der skal vi så til at køre sådan et demokratiprojekt af, hvor vi skal have de unge i 8. klasse til at lave en ungdomspolitik, for den skal stå for vedtagelse her og skal fremlægges for byrådet. Og der bruger vi Facebook som kommunikationssted, hvor vi får politikerne til at skrive indlæg ind og får eleverne til at kommentere på det. Og den er meget bevidst valgt, fordi det er der, de unge de færdes. Det er jo det, vi hører. Også i den her undersøgelse, at det er Facebook, de bruger, ikke? Så kunne man diskutere, jamen, er det Twitter, vi så skal til at have ind, fordi nu er den kommet frem, eller hvad er det? Og de overvejelser sidder jeg der og gør mig derhjemme og går ind og kigger, hvad er det så for noget, det program kan, og kan jeg bruge det, eller er det noget, som jeg siger, okay, det er ikke relevant i min undervisning, det må så bare være privat, man gør det. Nogle computere, som kunne gå udenom vores netværk, nogle notebooks, som man kunne tage med ud i felten, både i naturteknik, men også i dansk, og hvis man var ude og lave et projekt omkring digtning, hvor man gravede rødder op og skrev digte omkring planter og alt sådan noget, og så kunne man samtidig skrive det ind og få det sat op med det samme og bruge de programmer, der var. Det kunne være fedt. Men sådan helt konkret i min dagligdag lige nu, der sidder jeg jo med fortælling for de små, hvor det kunne være enormt fedt, hvis forlagene udgav de her billedbøger som filer, så man kunne projektere dem op på smartboardet, og ikke skulle gå rundt med bogen og vise og have de her afbrydelser i en fortælling. Det ville være rigtig, rigtig dejligt.